Martin Søndergaard, Hotel Hanstholm. Hvad er det for en oplevelse at have den her weekend? Det er jo ikke første gang, du er med til det. Nej, det er det ikke. Det er altid en rigtig god oplevelse. Socialt kommer vi sammen lidt på en anden måde end bare at være til træning og spille kamp sammen. Så man oplever lidt hinanden på nogle andre måder. Så det er altid en god weekend, vi har her på Hotel Hanstholm. Hvad synes du, der ligesom er hoveddagsordenen for weekenden? Hygge. Altså hygge og samvær og spil og sjov, grin en masse og ja, snakke om lidt andet end fodbold og ja, bare have det godt sammen.